Så er vi kommet dertil, hvor vi skal lige kigge lidt nærmere på den her, der hedder PDF-fremviser. Fordi nogle gange, så kan man godt få en tekst udleveret. Det kan være, at ens lærer har sendt en tekst via ens mail. Men man kan simpelthen ikke gøre noget ved den her tekst. Man kan ikke få den læst højt. Så hvis jeg nu skriver den grimme ælling, og jeg søger på PDF. Fedt nok, der ligger et eller andet herinde for Gyldendal, kan jeg se. Det vil jeg jo gerne læse, fordi det er den her tekst, jeg skal læse. Men når jeg markerer det, jamen så kommer der ikke noget frem. Det er jo lidt dumt. Så hvad gør jeg så? Så gør jeg det, at jeg først og fremmest, så downloader jeg den lige til min computer. DGA, som den grimme ælling. Bagefter, så kan jeg egentlig lige logge den her ned, så I kan se, hvordan man så gør. Så går jeg herind, og så går jeg ind i PDF-fremviseren. Så er den bare helt grå, men jeg åbner, og nu har jeg jo gemt den på forhånd. Fordi det er jo den her, jeg har fået min lærer. Den var der, DGA. Nu kan jeg så få den læst. Hvis jeg stadigvæk ikke kan få den læst, altså nu ligger den inde i selve programmet, men lad os forestille os, at jeg ikke kan læse den, så klikker jeg på den her, der hedder OCR. Og det betyder, at den gør det læsbart. Man kan vælge at tage hele dokumentet, eller man kan vælge bare at tage noget af det. Jeg vælger bare at tage side 1, fordi det er langt det hurtigste. Det OCR, det betyder, det er jo så, man har et noget tekst, der ligner billedet. Og det kan den jo selvfølgelig ikke læse højt. Så dukker den op her. Men det er altså ikke den, I skal ind. I skal gå ind og klikke i åben. Og det man så kan se, det er, at man går ind i overførsler. Så ligger den her, og I kan se, den altid, I kan kende den på, at den altid ender på OCR. Så den klikker vi på. Når teksten ender på OCR, så betyder det, at det er læsbart. Og så igen, så har I præcis de samme muligheder, som I har alligevel. Eller som tidligere.